Er kampen lige nu mellem skattelettelser og velfærd afgørende for, hvor du sætter dit kryds, Kirsten? Ja. Kirsten, goddag. Goddag. Gunvor Lødt, formand for LFS, Landsforbundet for Socialpædagoger. Der er, ved vi nu, 2.500 kroner på vej i lønforhøjelse til blandt andet pædagoger. Et lønløfte fra regeringen her fra weekenden. Er du og I tilfredse med det? Nej. Hvorfor ikke? Altså, jeg kan jo ikke tale for alle medlemmers vegne, men jeg kan sige, som fagforening er vi ikke tilfredse. Det her svarer i det første år til en lønstigning på godt 400 kroner før skat. Mm. Men altså, I har jo ligesom så mange andre faggrupper, sygeplejersker, pædagoger osv., råbt på lige præcis mere i løn. Nu får I det. Hvorfor er I stadigvæk utilfredse? Altså man kan sige, det er ekstraordinært, at man har valgt fra Christiansborgs side at afsætte midler. Det har man i mange år diskuteret, om ikke det